Computershare holder sin årlige generalforsamlingskonference her i Tuborghavn. I år er temaet aktivt ejerskab. Vi vil se på, hvordan selskaberne og investorerne vil agere i forhold til hinanden, hvordan de kommer i bedre dialog, hvordan vi øger transparensen mellem investorerne og selskaberne. Konferencen behandler i år temaet aktivt ejerskab, som er blevet et nøgleord inden for god selskabsledelse. Men hvorfor er det, at aktivt ejerskab er vigtigt, og hvordan fremmes det bedst? Jeg synes, det selvfølgelig er muligt gennem politisk regulering at skubbe på et åbenhed og aktivt ejerskab. Man skal bare huske, at hvis man laver en lovgivning, der skal ramme en type virksomhed eller forbedre for en type virksomheder, så er det tit noget helt andet, der er brug for i andre type virksomheder. Og lovgivningen er sådan en one size fits all. Og derfor håber jeg mere på, at vi gennem dialog, gennem holdninger og gennem vores politiske påvirkning af de sådan lovregulerede fonde, får dem på banen til der, hvor de nu er, og sørge for det aktive ejerskab, der passer til den virksomhed, de er i. Men det, der er formålet med aktivt ejerskab, det er jo naturligvis, at aktionærerne skal ved den dialog, og det samspil, der er med bestyrelsen, medvirke til at understøtte værdiskabelsen i det enkelte selskab. The most important thing is not to understand active shareholders as enemies. They don't necessarily need to be friends, but they have to be partners, and you have to openly communicate with them. Aktiv ejerskab forstår vi som at det er aktionærerne, der skal udøve aktiv ejerskab, og det er selskabets ansvar at give rammerne for, at aktionærerne kan udøve aktiv ejerskab. En undersøgelse fra DVCA på danske virksomheder viser, at aktivt ejerskab giver en mervækst på mellem 2,5% og 3%. Men også internationalt er der stor fokus på den værdiskabelse, der er ved det aktive ejerskab. Jeg synes, det er en meget interessant analyse fra DVCA om, hvad det er for en betydning, et aktivt ejerskab har. Og jeg håber sådan set, at den spreder sig ud til mange flere, fordi det viser jo, at aktiv ejerskab bør være noget, som alle aktionærer er interesseret i, og som selskabet også i sig selv er interesseret i. Fordi ved at åbne op og give rammerne for aktiv ejerskab, så kan man få det løft i bundlinjen, som DVCA peger på her. Der er netop kommet nogle nye undersøgelser. Jeg har set 2 nye undersøgelser her fra generalforsamlingerne i 2013, hvor man har konkluderet, at rigtig mange af de spørgsmål, der bliver stillet på generalforsamlingerne, mange af dem, de ikke er rigtig noget, der tilfører værdi. Og det er jo vigtigt at have det her offensivt og aktivt fra bestyrelsens side, så tror jeg, at man kan den vej forhåbentlig få et aktivt ejerskab, som virkelig er værdiskabende for selskaberne. Speaking with investors, communication is not a one-way thing. Investor relations is not only about being a spokesperson to the outside world, it's just as much an ear to the market. You want to know what are the sentiments, what do your shareholders, your actual ones or the potential ones, what do they think, what do they expect from you, what are their wishes. You don't have to adhere to all their wishes, but unless you know what they think and what they want, and maybe, and in many cases, there's a lot of good ideas they have, and it would be absolutely wrong not to consider them. For at styrke det aktive ejerskab skal der være mulighed for dialog mellem selskabets ledelse og aktionærerne. Derfor er generalforsamlingens form og indhold vigtig. Altså vores indtryk er, at der er flere og flere virksomheder nu, der ser mulighederne i generalforsamlingen. Altså ikke kun, at det er et juridisk onde, om man så må sige, at der er nogen, der opfatter det som altså en ting, der skal gennemføres, men at der altså virkelig kan bruges til en fordel, vendes til en fordel for virksomheden. Vi forbereder os faktisk i rigtig god tid. Vi starter allerede lige efter nytår, hvor at vi begynder at få struktur på det hele, og vi prøver at få overblik over, hvad det er for nogle temaer, der eventuelt vil blive rejst, hvad for nogle kritikpunkter, der kan blive rejst. Vi begynder at udarbejde Q&A's, og det sker jo i en løbende dialog med vores kommunikationsafdeling, men også med vores øverste ledere og bestyrelsen. Og så holder vi faktisk en generalprøve på generalforsamlingen, hvor vi løber hele programmet igennem, og også løber nogle af de kritiske ting og de Q&A's, vi har forberedt igennem, og får en diskussion om, er det det rigtige, vi siger, og så videre. Altså Novo har eksempelvis i mange år adskilt sagt, at vi har den formelle generalforsamling her, og så har vi et møde bagefter, en briefing, hvor I også får lidt omkring det mere formelle, men så får jeg at vide, hvad er det rent faktisk, vi laver. Og tilsvarende på nogle af de mere teknologiske, for eksempel Orica, de laver også et meget intensivt program for deres aktionærer, så man får et indblik i, hvad er det rent faktisk, man
investere i. Vi har bygget videre på noget, vi gjorde med succes i forvejen. I forvejen laver vi rundvisninger. Der er mere end 2.000 mennesker hvert år, der besøger Cheminova og får rundvisning. Vi havde i forvejen en generalforsamling, som kræver meget tid og har store forberedelser. Hvis vi optimerede generalforsamlingen lidt, lagde noget på, vi i forvejen var vant til at lave, løftede overliggeren lidt for generalforsamlingen, så ville vi også optimere vores udbytte på det arrangement. Også uden for generalforsamlingen er det vigtigt for selskabet at sikre en løbende dialog og transparens over for aktionærerne. Brug af sociale medier kombineret med de klassiske elektroniske muligheder kan være med til at give aktionærerne en nem og direkte adgang til at udøve det aktive ejerskab. Mit klare råd, og det gælder uanset om du er i forretningsverdenen eller du er i politik, det er vælg, hvor du vil være, og så vær aktivt til stede. Lad være med at være overalt. Det er der slet ingen grund til. Vær et sted, hvor din interessegruppe, din kunde eller din vælger er, og så vær der aktivt til stede. Social media in general terms, when companies on the capital market are communicating with investors or analysts, will have an increasing role to play. However, compared to other functions within the company, marketing, public relations, I think in investor relations or communicating with capital markets, social media will not play such a big role. So I would advise, and I anticipate, companies in terms of how electronically do I actually make my AGM, to see slow steps into a more digitalized world, more social media, but in a very small scale compared to other parts of life. Sociale medier og andre ting er jo noget, som vinder indpas, og det tror jeg også, vi vil i stadig højere grad måske gøre brug af fremadrettet. Og derudover elektronisk, så er vi allerede gået over og har en meget mere elektronisk dialog med vores aktionærer, end vi har haft tidligere. Ønsker du at høre mere om aktivt ejerskab og mulighederne for at styre aktionærdialogen, så tilmeld dig Computershares nyhedsbrev eller kontakt en af vores rådgivere.